Okay, drenge, hør efter. Hør efter en gang. På mit signal, så giver I den fuld gas, og så trækker vi den bil op i grøften af I med. Det er godt. Er du klar derinde? På mit signal, bakker du alt, hvad du kan. Ja, klar. Godt. Er I klar? Ja. 3, 2, 1. Værsgo. Ja, helt sikkert. Lad os lige vise de der fucking kartofler derude, hvordan det er, man danser der, hvor vi er fra. Kan du følge mig? 8900. Shuffle-stil, du ved. Det er det, der gør pigerne både i trusen, jeez. Det er fordi, hold de der flasker op i vejret, hvis I har dem, ikke? Det er ikke det cowboy, han har altid en whisky i hånden. Eller lidt mocha, ja. Yeah. Lige præcis. Okay. Rønnes cowboys. Sådan danser vi i Rønnes. Cowboy stil.